det er et talfelt. Det der er ved de talfelter her på Siemens, det er, at man kan vælge, om de både skal være IO, eller input og output, eller man kun vil kunne læse dem. Det vil sige, hvis de både er input og output, så kan man både skrive fra det ned i PLC'en, men læser også værdien ned fra PLC'en op. Hvis jeg kun laver det til inputfelt, så læser den kun, hvis det er et outputfelt den anden vej. Nu lader jeg det bare stå et IO, fordi så vil jeg også kunne se, hvad der står dernede. Så det er sådan lidt, hvad er det, jeg skal bruge? Skal jeg bruge det til begge dele? Og det kan I se, det står hernede i mode. Og ellers så er det bare at sætte på, hvad er det for et IO, jeg gerne vil tage. Og nu, jeg havde lavet en, der hed hastighed, er ikke det? Den var lige der, ja. Så den tager vi. Det er ok, det. Det var det. Så nu mangler jeg egentlig bare testen. Og nu kommer der noget, I skal lytte efter, fordi det her, det kommer jeg til at sige nogle gange. 2 problemer kan vi støde ind i nu. 2 grunde til, at det ikke vil virke. Den ene, det er, at hvis I har lavet en hardwareopsætning, og I ikke har downloadet den hardwareopsætning ind, hvad var det, der var ret vigtigt ved den hardwareopsætning? Hvad var det for noget, der var kommet, som vi ret sikkert skulle huske hernede i vores PC? Ja. Certifikater. De der sikkerhedscertifikater. Hvis ikke de passer overens med det, der er i mit projekt, med det der er nede i PLC'en, så kan jeg godt finde på at komme med en fejl på min. Og det kan man altså godt læse. Hvis man så kigger den der systemskide, så kan man godt læse ud fra, at der er et eller andet der. Hvis nu I oplever det, så går I lige tilbage i jeres hardware, og lige laver et hardware download. Så skal I nok få certifikatet med ned, og så kan I prøve igen. Det var en. Og så kommer der det her, hvad man godt kan se, at Siemens de i mange år har lavet de her. De har et kommunikationsværktøj, som skal sættes rigtigt op. Vi kan godt, lige nu kan vi godt kommunikere til PLC'en, og vi kan godt gøre alle mulige ting. Og det fungerer fint. Der er bare et enkelt sted herinde, den har noget, der hedder PC Interface opsætning, som stammer helt tilbage fra fandme nogle af de første Siemens. Hvis ikke det står rigtigt, så vil vi heller ikke kunne kommunikere over til vores HMI. Så vil sige, at connection, den er ikke ok. Det sjove kunne jo være, at jeg lige prøvede at sætte den. Jeg kan næsten ikke få det til at stå, men jeg vil vise jer, hvor den sidder herinde, så at I ved, at den skal være. Så prøv lige, hvis I kommer ind derpå, og I kan se, at jeg kan ikke kommunikere med den, så er det altså lige, I skal huske at gøre det, jeg viser jer nu. Når I går ind